Hvis jeg ikke noget nu her, mens der er strømafbrydelse, så hvis jeg har mulighed for at komme tilbage i morgen, vil det være... Han har tænkt sig at vente og se, om strømmen kommer. Jeg har modtaget at høre, så... Ja, okay, ja, selvfølgelig. Nu har det varet i... Ja, det er over 10 minutter. Ja. Det plejer jo hurtigt med at få det tilbage. Det finder vi. Ja. Det er det er kun det her blad, der skal om her. Det er en blad, der har det. Kan få nogen, der sådan helt rundt, det sidder meget fint. Ja. På en meget med trykker. Jeg ved ikke, om Fjerne hun beslutter så. Altså, hun sagde bare, at jeg skulle snakke med dig om det. Okay. Jeg kan bare vente. Altså, I tager bare min taske med, så kommer jeg forbi på et tidspunkt. Det kan vi bare aftage. Han er jo den mindste, man kan gøre. Uden klodserne på, som bare sidder med velcro, så tror jeg faktisk, det ville være meget formidlsesfuldt, når man skal. Ja, det føles rimelig kraftigt. Altså ikke vinterhandsker. Nej, nej, sommer. Ja. Sommerklaps. Det var helt af udenfor, sådan noget. Ja. Det er bare, at det er godt til at spille.